voldtægt. Det lyder helt utroligt, men sådan ser hverdagen ud for flere millioner. Hej og velkommen til DR2-debatten. Mit navn er Maria Christensen, og i dag handler debatten om Taliban. Derfor har jeg besøg af 2 muslimer i studiet. På min højre side har vi Sara Al-Nouri, som er flygtning fra Afghanistan. Hun kom til Danmark som 12-årig. Hun har selv haft Taliban meget tæt på livet. 6 måneder før hende og hendes familie flygtede, blev de tilbageholdt af et medlem fra Taliban. Hun er meget imod Taliban og synes, de skal stoppes. På min venstre side, har vi Mohammed Hassan Yusuf Abdiaziz, som også har Taliban meget tæt knyttet til livet, dog på en helt anden måde. Mohammed Hassan Yusuf Abdiaziz fætter Mustafa er Taliban-kriger. Fætter Mustafa er en god mand. Han var allerede med fra 1996, starten af Taliban. Han var dog ikke så gammel, han var kun 16. Han blev del af Taliban, fordi han kunne lide det, de stod for og byggede for. Mohammed Hassan Yusuf Abdiaziz, kan du fortælle mig, hvad Talibans historie bygger på? Det startede efter borgerkrigen, som varede 4 år. I perioden 1992 til 1996. Taliban tog alvorligt magten i 1996, da der var forvirring og indregler i Afghanistan. Taliban lovede ro og orden i landet, da det var lige det folk brug for i det tidspunkt. Det var ideen bag Taliban. Ideen bag Taliban var at indføre sharia-loven, som handler om, hvordan et muslimsk land skal styres. Sharia-loven bygger på Koranen og på profeten Muhammed om alt det, han gjorde og sagde. Sharia-loven bestemmer, hvordan ægteskaber skal fungere, hvordan forskellige former for straf, hvis man nu gør noget ulovligt. Sharia-loven bestemmer simpelthen alt det, der har med familien og med samfundet at gøre. Var folk glade for, at de havde nogen at se op til? Ja, alle elskede Taliban. Min fætter gik i Taliban-gruppen, fordi de reddede 2 kvinder, som blev kidnappet og voldtaget. Så efter det så alle op til dem, og alle ville være del af dem. Okay. Hvor ironisk. For nu voldtager de selv kvinder og dræber en masse uskyldige mennesker. De gør i hvert fald ingen gode gerninger. Jeg forstår slet ikke, at der er nogen, som gider at være medlem og blive en del af deres klan. Ville Taliban ikke tage magten, fordi at Sovjet havde invaderet landet og taget deres magt? Jo. Men han lovede en masse ting, såsom fred, sikkerhed og bedre velfærd. Det gik fint nok i starten, men eftersom han fik så meget støtte fra blandt andet Saudi-Arabien, Pakistan og USA, steg magten ham til hovedet. Han blev for meget diktator, og landet led af undertrykkelse, og det var de selvfølgelig ikke glade for. Taliban er en god gruppe. Han har ikke fået støtte for nogen som helst. Han kan klare sig selv, og han er en god leder. Det eneste, du har sagt indtil videre, at han er en god person. Hvad er det gode, han har gjort? Han fik vores land tilbage, og han får os til at følge den retning som islam, altså den rigtige retning som er sharia-loven. Og kan du nævne mig én ting, han har gjort dårligt? Jeg kan nævne dig flere dårlige ting, han har gjort. Som for eksempel, piger må ikke gå i skole, kvinder må ikke gå uden en mandlig slægtning. Kvinder skal være helt tildækket fra top til tå, når temperaturen normalt er 45 grader. Kvinder må ikke kigge ud af vinduerne. Kvinder er undertrykt, men mænd må alt. Hvorfor? De gør bare det, der står i Koranen. Vi kan godt blive enige om, da det er et muslimsk land, at det er godt, de følger Koranens levemåde. Men det er også forkert, at kvinder de bliver undertrykt. Vi undertrykker ikke kvinder. Vi gør bare det, der står i Koranen. Der er ikke nogen steder, hvor der står i Koranen, at kvinder skal være undertrykt. Jo, det gør. Kan I få en Koran ind? Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'daynaka al-kawthar fasalli rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Der står her, det jeg lige har læst op, at de troende kvinder skal sænke deres blik og vogte deres ærbarhed, at de ikke skal fremvise deres skønhed og smykker, undtagen hvad der er åbenbart, at de skal dække deres bryster og ikke fremvise deres skønhed, undtagen for deres ægtefælle fader, deres ægtefælles fader, deres sønner.
Jeg forstår ikke helt, hvad du mener. For det er jo Taliban, som bestemmer, at kvinderne ikke må gå ud uden deres mænd. Koranen siger bare, at kvinder skal tildække sig, så de ikke skal vise sig for andre mænd. Blandt dig udenom, du er ikke engang muslim. Nej, hun skal ikke blande sig udenom. Det hun siger er rigtigt. Vi lader den ligge nu. Lad os sidde og kigge på konsekvenserne, som Taliban har kostet for mennesker rundt om i verden. Det er blandt andet Talibans skyld, at vi bliver tjekket i lufthavnen, fordi de flere gange har prøvet at smide bomber i. Jamen, Taliban nåede os, hvis vi gør det, så vil vi komme i himlen for det. Og vi gør det for hans skyld. Vi laver jihad på hans skyld. Så I tror, hvis I dræber folk, så kommer I i himlen? Taliban er hverken Gud eller noget helligt. I stedet for at de tror på de latterlige ting, han siger, hvad med at de bare læser og forstår Koranen rigtigt. Man kommer ikke i himlen for at lave jihad, som går ud over uskyldige mennesker. Hvad har de mennesker gjort for at fortjene at dø? Hvis vi er i himlen, er vi nødt til at ofre nogen. Så for at jeg kan komme i himlen, mener det er okay, hvis jeg offrer dig. Du er hverken Taliban-kriger eller muslim, så du kan ikke komme i himlen, hvis du slår mig ihjel. Det er derfor, at Mellemøsten ikke når længere, fordi de har sådan nogle små hjerner, som de er. Det er også på grund af Taliban, at Vesten og andre, som ikke er muslimer, tror, at alle muslimer er kriminelle. Det er kun Talibans skyld, at de alle tror, at vi er små terrorister. Til sidst er noget, vi gør for at stoppe Taliban. USA har prøvet masser af gange. Det er ikke lykkedes for dem at dræbe Talibans leder, Mohammed Omar, da han lever i skjul et sted i Afghanistan. Men det har lykkedes for dem at dræbe Al-Qaidas leder, Osama bin Laden, så en dag skal nok gå, og så kan han få hans fortjente død. Hør nu her! Det var en for dagens diskussion omkring Taliban. Vi siger tak til Sarah Al-Nori og Mohammed Hassan Yusuf Abdiaziz.